Hej, hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. Hegn. Jeg skal sætte hegn op. Jeg har snakket en del om hegn over tid på kanalen. Og så skal jeg lige have været sikker på, at jeg pakker bilen med de ting, jeg skal have med hjem. Og så har jeg fået noget af min fader, som vi skal bruge til et projekt derhjemme. Det er jeg lidt spændt på at se, om jeg... Altså, nej, jeg er ikke spændt på det. Jeg kan nemlig godt klare opgaven, jeg er super sej. Jeg løser den, fordi jeg har materialerne til det, så derfor kan jeg lave opgaven, som den skal laves. Så det bliver så godt. Så det skal vi hjemme arbejde på et eller andet tidspunkt, når vi får tid. Og hvorfor det? Jo, det er på grund af Kirsten. Og nu hun stukket den af igennem det hegn to gange. Den ene, der var jeg godt nok noget nervøs for, hun skulle faktisk stikke af fra mig. Fordi hun... Jeg gik rundt om hjørnet, og hun anede ikke, jeg var derude, så hun gik i sin egen verden. Og da hun så opdager mig, så stikker hun i et tudende, brølende, vinende, meget utilfreds, pivende, dyragtigt et eller andet, i fuld spæn. Og hun løber lige igennem hegnet. Godt nok med lidt mosleri, men det vil så sige, hvad gør jeg så? Jeg jagter hende ikke. Jeg går så rundt, og så forsøger at fange hende her på den her side. Fordi hun er jo rundt om huset, om på den anden side. Så hun er faktisk uden for indhegningen lige pludselig. Og så tænker jeg, hvis jeg kan nå at lukke den her låge op, det når jeg så ikke. Så hun sidder allerede heroppe og venter på mig, og der er så bange for, at hun måske eventuelt ender med at stikke af, fordi at der går for lang tid, og hun aner ikke, hvad det er, hun er bange for, og så videre. Så det var sådan lidt, der blev jeg nervøs for Miss Kirsten. Hun følger mig, når hun ikke er nervøs. Hun følger mig generelt, sætter sig og lægger sig i nærheden af mig. Men det gjorde hun altså ikke lige der. Jeg kan ikke kalde hende til mig, som I overhovedet ikke. Hun er jo ligeglad. En, der har styr på sin hund, og en, der har opdraget og trænet sin hund rigtig godt og grundigt, vil kunne kalde sin hund til sig. Og så vil han heller ikke blive nervøs. Hun er jo en lille baby. Vi går ud og sætter noget hegn op, og til det hegn, der skal jeg bruge skruemaskinen, skruer og nogle skiver og et hegn. I det her tilfælde, så ligger hegnen to gange, fordi jeg er bange for, at mellemrummene er for store. Så jeg tænker, at hvis jeg nu kører frem og tilbage på det samme hegnområde, så håber jeg på, at jeg kan få dem til at løbe. Sådan så de ligger et hegn her, ikke? Og så ligger man et hegn indover der. Det er så svært at vise. Pointen er, at jeg skal nok få det vist, jeg skal nok få det gjort osv., så det gør vi. Hegn, opsæt, og det skete i dag, så derfor så har jeg lidt, det skal jeg bare have ordnet. Hun fister rundt i haven, om på bagsiden, og hvis jeg kommer derom igen, og hun siger, pum, det gider jeg bare ikke engang til. Så det er 0. Putte. Og den anden gang, det var her i morges, tror jeg det var, eller så var det, var det i går? Det tror jeg det var. Så spænder hun, der står hun over på hjørnet af huset, og går baglands rundt om huset, for hun har ikke set, at jeg er gået bagom hende, så hun tænker, jeg er derom. Hun kan ikke finde mig, hun begynder at pive lidt, synes det er helt uretfærdigt, og søger mig, fordi hun føler sig alene. Så går hun igennem hegnet, og kommer så ud lige her igen. Så det skal jeg have lukket, det hegn, det bliver jeg nødt til. Det hegn, der så er tale om, det er det her bag mig. Lige hjemme der. Fluff. Vejen ligger lige dernede. Huset ligger lige deroppe. Ingen gang ligger deroppe. Så ja, der skal gøres noget. Og det er sådan et projekt, jeg tænkte, det lader jeg lige vente på mig. Så nu går jeg lige om og henter de der redskaber. Godt. Jeg har fundet ud af, hvor hegnen det sådan cirka skal starte. Og så tænker jeg, at det kører derover, vender og kører tilbage igen. Det er i hvert fald den tanke, jeg har indtil videre inde i hovedet. Hvor god den tanke er, det skal I ikke, spekulere på. Men det er i hvert fald det, jeg tænker, jeg gør. Jepper. Lidt studies. Nøj. Og så siger vi så timelap. Så er den delen flyttet med vinkel, du.
så kom hun ikke der igennem igen. Og det jeg er meget begejstret for. Nu er det kun et spørgsmål om tid, før hun bliver stor nok til, at hun ikke kan komme igennem. Fordi rundt i hegnen, eller rundt i hækken, der har den her størrelse huller her. Og der har jeg altså set hende stå med sit hoved igennem her. Jeg håber lidt, at grenene er med til ligesom at stoppe hende, og så sørge for, at hun ikke fisser lige igennem der. Men det var simpelthen projekt hegn, så Kirsten ikke stikker af igen. Det er egentlig godt nok lige at have ren samvittighed. Det er faktisk godt for dumt af mig, at jeg kan få det gjort noget før, for jeg har sat hegn op derinde jo. Så det er lidt dumt at have gjort. Men sådan er livet jo fuld af dumme ting, altså. Det kan vi ikke gå ved. 25 minutter. Det er bare lækker. Kirsten hun fiser rundt hernede på gulvet og hygger sig. Det er ikke den korrekte og den bedste løsning, det er jeg godt klar over, men den rigtige løsning vil være at gå ud og købe et hegn. Men når man nu har hegn, så må man finde en anden løsning. Nu, der kommer solsort. Jeg har også en solsort til at bo over i den hæk der, så derfor kan jeg ikke klippe skidtet. Jeg har en solsort til at bo over i den anden hæk, så derfor kan jeg ikke klippe den. Jeg ved ikke, om det er undskyldninger. Men hun flyver rundt deroppe, og så hopper og danser lidt, kan jeg se. Lad os lige se, kan vi få øje på hende noget. Hun er lige heroppe. Og nu skal jeg lave noget. Nu skal jeg lave noget der. Men det er sådan set bare det, jeg viser jer. Så går man ind med værktøjet igen og lægger det på plads, og så er vi færdige for i dag. Så kan Kirsten lige tage afsked. Når enden er god, er alting godt. Så kan jeg sgu ikke behandle på hunden, Brian. Ej, det var så rigtig. Søs, det er lille Kirsten, ikke? I morgen, så er det en uge siden jeg hentede hende. Ja. En hel uge siden. Og hun oplevede mange ting på den uge. Gosh. Ej, det har hun faktisk ikke. Jeg forsøgte at bonde med hende. Bare med mig og hende. Så jeg har ikke rigtig været nogen steder. Og jeg har ikke efterladt hende hjemme. Fordi jeg vil gerne have, at det her bond mellem mig og hende, det bliver godt og sundt og for stærkt og fornuftigt. Jeppe. Kirsten, du mener, du skulle slutte den af. Nu står vi bare og snakker. Kirsten, hun er fuldstændig ligeglad, hvor de ser, hvor afslappet hun er. Åh. Den er fine lille hun. Yes. Ja. Så finder lille hun. Ja. Hun har fået bad i dag. Hendes første bad. Det har vi heller ikke fået optaget. Men der var så meget, der lige skulle være fokus på det der. Og det er hendes første bad. Hun troede jo nok, jeg var ved at drukne hende eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det vil sige til at være god til at bade for en hund. Men hun tog det. Jeg tror, hun forsøgte at flygte én gang. Halvanden gang. Er der noget, der hedder halvanden? Så er det det, hun gjorde. Men det var ikke sådan, hvor jeg slap hende. Jeg havde sådan hele tiden fat i hende, men en af gangene så smuttede hun, og så kunne jeg mærke, at hendes negle forsøgte at få fat nede på bunden, men den er jo glat som bare pokker. Det er sådan en balje. Der var solsorten, så solsorten skiller lidt ud, fordi vi står her i haven. Skiller nu igen. Nu kunne den altså ikke vente længere. Så hopper den lige op til sin rede, og den sidder deroppe og kuglurer. Godt, Kirsten. Jo. Vi vil gerne lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Vores navn det er Kirsten og Brian. Tak, fordi du kiggede ind. Hvordan skal vi slutte den? Jeg ved det ikke. Det er da mærkeligt, hvad jeg har gjort ved min kapsel. Selvfølgelig i modsatte lomme, så Kirsten hovedet lige lidt frem og tilbage her. Vi prøver lige igen. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Det er det Kirsten. Hold den flyvende. Det er klart, det er meget godt. De første videooptagelser herhjemme. Så er han Kirsten. Så. Ja, det vil jeg.
Just nu løber jeg. Yeah.